Mit navn. Ja, det er så Lars. Hold op! Nej! Nej, det må man ikke. For det brænder ikke. Au! Mit navn. Det er så Lars. Og det her, det er mit program. Der var et toilet. Jeg kan ikke lide grøn sodavand. Nå, mit program, det går ud på, jeg hedder Lars, og I tager ud og ser mig i verden. Stadig ikke grøn sodavand. Og i min verden, der sker der mange fornøjelige ting. Sådan en dag som i dag, der skal jeg gøre det store. Og det store, det er oprettet på festtjavsen. Og hvad er festtjavsen? Ja, det er det, man på dansk vil kalde for ansigtssprog, men på engelsk, der hedder det Facebook. Og hvad er Facebook? Det er sociale medier, som vi alle kender. Skal lige have en twist. Nej! Okay. Og sociale medier er ikke godt for børn. Vi skal i hvert fald. Godt. Der skal en opretning på festtjavsen. Og festtjavsen, ja, det er noget mærkeligt noget. Og ved I, hvad noget mærkeligt noget er? Det er den film, jeg så her forleden. Den her film, der hedder Dø Hårdt. Eller som man siger på engelsk, Die Hard. Og hvem er med i den, spørger jeg så? Jeg ved det ikke. Kun én person åbenbart. Han er god til at lave en lille film, ligesom mig. Han hedder Brooke Willis. Eller som man siger på engelsk, Bruce Willis. Nå, den gider vi ikke have mere. Godt. Nu skal jeg ind og oprette mig på festtjavsen, så lad os se ud. Så er vi ved at være klar til der, hvor skal ned. Det der, jeg fortalte om før. Oprette mig på festtjavsen. Og hvad er festtjavsen? Det har jeg sagt. Så det er kun skrald, jeg kan lide fra bananaosten. Så nu synes jeg, vi skal. Nu synes jeg, vi skal. På 7-8. Og så få mig sat ned. Og hvad fanden? Du, hvad er det okay, hvad er det forkert? Det skal ligge ned. Nej! Nå, nu skal jeg så oprette mig på festtjavsen. Og hvor lang tid tager det egentlig? Jo, jeg tænker, at for en gennemsnitsdansker, så vil det tage 10 minutter at oprette sig. Men for mig, der bare kan det der med oprette sig på festtjavsen, der vil det nok tage. I skal tænke på, at jeg er god til sådan noget. Så det vil nok tage 5 minutter. Og hvad er 5 minutter? Det er et minuttal på 5. Og for at tjekke det, så kan I jo, og nu snakker jeg til jer, der skal udarbejde det her projekt, før det kommer ud til alle, der skal se det. Så kan I jo lige sætte en timer på. Vil I gøre det? Sådan, ja. Så er tiden i gang. Så kører vi. Sådan, ja. Starter vi bare fra toppen.
Nej! Nej! Nå. Nej! Nej, altså. Sådan der. Kan man lige få noget hjælp? Så. Nej. Ja. Se, hvad jeg sagde. Det tog dage så lang tid. Det gjorde det vel? Ja. Nå. Nu skal jeg bare ind og have nogle af de der sådan, likes, hvis I forstår. Men jeg skal bare lige oprette mig helt færdig. Fordi som I kan se nu, så er jeg godt i gang. Så find venner. Dem har jeg da. Eller har jeg i hvert fald eller jeg er ikke så god til det der med venner. Jeg er med til at lave shows. 13 venner. 13 shows. 13. Klokken er 13. Skal vi ikke bare... Så er jeg oprettet. Så lad os... Så tager vi sgu afsted. Er det okay? Nå nej, I svarer jo af. Nå. Jeg skal i hvert fald pakke, og så er det bare afsted. Ha' det godt så længe, og bye bye, og vi ses. Og alt det der. Dag. Mit navn. Ja, det er så Lars, men det ved I jo godt. Nu er jeg så på vej ud for at optage og min taske. Jeg skal ud og lave en masse gode optagelser, I kommer til at nyde godt af. Nu er ikke noget med at grine for meget af mig, det giver jeg af her. Det giver jeg af. Nå, men i hvert fald, så har jeg sådan en dejlig ruteplan, og jeg vil alle mulige steder hen. Bare ikke til Aarhus. Det gider jeg ikke. Nej, det siger jeg, det gider jeg ikke. Nå, men jeg skal altså videre. Jeg har et tog, jeg skal nå. Den her skal jeg også tjekke ind med nu. Det er mig i mine unge dage, da jeg var sådan omkring de 20. Der fik jeg taget det her billede. Så tjekker vi ind. Nej! Så tager vi lige den på engelsk. Okay, så siger vi ticket. Copenhagen. Tør vi det? Ja, det tør vi godt. Og vi er... ja. Så today. Og add to basketball kurv. Og pay. Så skal man stikke sit kort ind og betale. Nej. Prøv lige igen. Nej. Så går til Mit navn, det er så Lars. I dag har vi et kæmpestort emne. Det er